Vi skal nu se, hvordan vi tegner en lineær funktion i GeoGebra. Det kan man gøre ved enten at indsætte nogle punkter, man kan gøre det ved hjælp af en funktionsforskrift, eller man kan gøre det ved hjælp af en tabel. Og vi starter lige med her. Der har jeg skrevet funktionsforskriften for en lineær funktion, og det er y er lige med ax plus b, eller også f af x er lige med ax plus b. Vi starter med punkterne, og der har jeg valgt 3 punkter herover, A, B og C. For at indsætte de punkter i vores koordinatsystem, så går jeg herned i inputfeltet og stiller mig. Starter med at skrive en parentes og skriver 1,2 og enter. Og hvis vi ser her, så er 1-tallet det er x og 2 det er y. Og punktet det kommer ind her, hvor x er 1 og y er 2. Jeg går igen herned i inputfeltet og skriver punkt B, starter med parentes og skriver 2,3 enter. Og for at skrive C'erne ind, starter med parentes og skriver 3,4 enter. Nu har jeg så sat mine 3 punkter ind, og de sidder på en lige række, kan man se. Det er jo meget godt, når det er en lineær funktion. Så går jeg op i det her, den fane heroppe, og finder det værktøj, der hedder bedste rette linje. Så trykker jeg her og indrammer mine 3 punkter, og når jeg så slipper, så kommer linjen, der går igennem de 3 punkter. Hvis vi så kigger herover i vores algebra-vindue herover, så kan man se herover, der er der punkt A, punkt B og punkt C, ligesom vi havde dem herover. Men vi kan også finde forskriften for linje A, det er den her, og den er i det her tilfælde y er lige med x plus 1. Så det vil sige, at man kan godt sætte nogle punkter ind i GeoGebra, og så kan man aflæse forskriften herinde. Hvis vi nu skulle sige, at vi skulle tegne en graf ved hjælp af en forskrift, så har jeg lavet en forskrift hernede, der hedder y er lige med 2x plus 4, eller f af x er lige med 2x plus 4. Og det gør vi simpelthen på den måde, at vi går ned i inputfeltet igen. Så glemmer vi lige alt om y og f af x, og så skriver vi bare 2x plus 4, og så trykker vi enter. Og så kan vi simpelthen se her, jeg tager lige flytteværktøjet her og rykker lidt ned, at vores nye graf er kommet ind, 2x plus 4. Hvis man gerne vil aflæse punkter i det her, så er det meget nemmere, hvis man lige har et gitter på, og det kan man få ved hjælp af at trykke højre klik, og så vælge gitter hernede. Så får man et gitter på, og så kan man simpelthen aflæse her, at x1 har et y, der hedder 6. Hvis vi så skal se på at lave en lineær funktion ved hjælp af et regneark, så går vi lige ind i et andet GeoGebra-ark, jeg lige har lavet her. Bum. Og til det formål, så kan vi lige bruge en lille regnehistorie. Du skal ud og plukke æbler for at komme ind på æbleplantagen, skal du købe en kasse til dine æbler. Kassen koster 10 kroner og kan indeholde 100 æbler. For hvert æble, du putter i kassen, koster det 2 kroner. Hvis vi så skal have fat i et regneark, så går man helt op i toppen heroppe. I kan desværre ikke lige se det på filmen, men man går ind og finder den, der hedder vis. Og der er der så en her, der hedder regneark. Så får vi et regneark herover. Og det regneark, der skal vi have skrevet nogle data ind i. Vi kunne for eksempel kalde den her antal æbler. Og her, der skal vi så skrive kroner, hvad de kommer til at koste.
Og vi vil så gerne lige regne ud, hvad det koster for 1 æble, 2 æbler, 3 æbler, 4 æbler og 5 æbler. Da det koster 10 kroner for en kasse, for at overhovedet komme ind på æbleplantagen, så skal vi have en startpris på 10 kroner. Og for det første æble, der koster det 2 kroner. Det vil sige, at det første æble, det koster 12 kroner. Det næste æble, der lægger vi 2 kroner til kun. Det koster 14. Æble 3, 16. Æble 4, det koster 18. Og for 5 æbler, der koster det 20 kroner. Når vi så har skrevet det lille regneark herovre, så markerer vi dataerne. Og så går vi over i den herovre. Hvis vi trykker på den, ups, det var lige forkert. Hvis vi lige trykker på den, sådan der, så får vi den her 2-variabel regressionsanalyse. Og det er den, vi skal bruge. Så får vi lige sådan en lille tabel frem her. Vi går ind i indstillinger, og så bruger vi sidehoved som titel. Det vil sige, at vi får antal æbler og antal kroner ud af x- og y-aksen. Og så trykker vi på analyser. Når vi så har trykket på analyser, så får vi faktisk sådan et lille hoved herfrem, eller et lille vindue herfrem. Og det lille vindue, det vil vi gerne have over på vores tegneblok, og det gør vi ved at trykke på den der, og så skriver vi kopier til tegneblok. Og så kan I se, at der sker noget her omme bagved. Vi lukker så det lille vindue, og så prøver vi lige at zoome lidt her. Og vi rykker den lige lidt på plads. Sådan der. Så har vi fået tegnet en funktion ind i koordinatsystemet her ved hjælp af regnearket herovre. Og som før, så kan vi gå ind og kigge heroppe. For linjen G, det er den, der er blevet til her, der har den regneforskriften 2x plus 10. Hvis vi lige flytter den her lidt, så kan vi også her i den her graf, eller i det her ark, så kan vi gå ind og se, at for 10 æbler hernede, der koster det 30 kroner. Men god arbejdslyst!